Hej alle sammen, det er Thomas her fra Ingemann Skrivering. Jeg kunne godt tænke mig lige at vise jer de her husnummer bronzestøbninger lige når de kommer ud af formen. Og så ser de sådan her ud. Så man kan nærmest forestille sig, hvilken rejse der er herfra og så til det endelige skilt her. Og det er noget af det, som jeg skal i gang med i dag. Men inden jeg lige får det her skåret fra hinanden, så synes jeg lige skal prøve at se, hvordan indløbssystemet ser ud. Så bronzen starter med at løbe ned her. Så løber den igennem den her kanal og over i den her kanal, som man kalder skumbranden. Og man skal ligesom forestille sig, at det ligger sådan her. Så fra den her kanal af, der laver jeg nogle små indløbskanaler, der ligesom går ind i selve formen. Og det er dem, I kan se her. Og det er det, der gør, at jeg kan støbe de her bronzehusnumre stabilt hver gang. Men lad os komme videre med arbejdet, og I kan jo følge med trygt fra sofaen. For at komme videre med arbejdet, så åbner jeg formen op dagen efter, og så banker og børster jeg det brændte sand af. Når det er banket og børstet af, så tager jeg sandblæserskiltet, og så bliver det sort patineret. Og efter det er blevet sort patineret, så sliber jeg tal og bogstaverne op. Det kan I ikke lige se i den her video. Men det I kan se her, det er mig, der hælder i slow motion, og det ser sindssygt fantastisk ud. Der sker en lille lækage i formen. Det er ikke sådan super godt, men det er heller ikke den helt store katastrofe. Så derfor så kommer der en lille stikflamme ud af siden der. Men det er ikke så dramatisk, som det ser ud. Hej, og tak for at se med.